Hattingskolen i Horsens Kommune har fået en ny tilbygning, og en del af den gamle skole er blevet bygget om. Og den 1. september blev skolen så officielt indviet, efter at de nye lokaliteter er taget i brug. Og der er jo virkelig sket noget herude. I har, som jeg tidligere har nævnt, fået løst jeres pladsproblemer, men så har I jo fået nogle flere ting i tilgift. Der er kommet smartboards i alle lokaler. Jeg har godt hørt, at de måske ikke helt virker nu, men det kommer de til. I har fået et nyt læringscenter. I har også været vant til nogle af jer at sige, at I skulle på biblioteket, men nu skal I gå på læringscenteret. Og jeg ved også, at det indimellem skal bruges som klasselokale. I har fået jeres gymnastiksal renoveret. I har fået et nyt billedkunstlokale. Og så har I fået nogle nye lokaler til jeres administration og til personalet. Og jeg var så heldig at komme i god tid, og der mødte jeg nogle flinke mennesker, som viste mig rundt, så jeg har set alle de her nye lokaler. Det ser bare rigtig godt ud. Jeg ved også, at I jo har taget tingene i brug efterhånden, som de blev færdige. Alt andet ville også være tosset. Allerede i april, så tog I den nye tilbygning i brug, og så er det sidste blevet færdigt lige her efter sommerferien. Så I ved godt lidt om, hvordan det fungerer, og der er også nogle af jeres lærere, der har fortalt mig, at I bare synes, det er rigtig godt. Jeg ved, at I er en skole, der fokuserer meget på høj faglighed, og det er både inden for det boglige, og så for det praktisk-musiske. Jeg ved også, at I tænker meget på, hvordan IT skal inddrages i undervisningen, og også på, hvordan bygningernes udformning er med til at gøre, at det alt sammen kommer til at fungere i en større enhed. Og det ved jeg, at I lykkes rigtig godt med. Lige nu, der står vi på skoletorvet. Det kan I bruge til samlingssted, det kan vi jo se. Og så skal I også bruge den til hverdag i den daglige undervisning. Vi holder jo indvielse for en ny tilbygning og en ombygning på Hattingskolen. Faktisk så er det jo sådan, at vi næsten har en helt ny og moderne skole her i 2011. Den er helt udbygget nu, så vi kan have to spor fra 0. til 6. klasse. Så vi er klar til dem, der måtte flytte ind i de 34 nye rækkehuse ude på Røde Tjørn. For godt og vel 70 år siden, nemlig den 1. maj 1940, der blev Hatting nye centralskole indviet. Jeg har fundet en avisartikel fra Horsens Folkeblad fra dengang, og jeg vil lige citere lidt derfra. Der stod: Hatting har fået en centralskole, der i mange år vil være et forbillede for centralskolerne. Skolen er syvklasset med 160 elever, og lærerkræfterne består af en overlærer, to lærere og to lærerinder.
Det er jo dejligt at komme ud og se sådan et nyt byggeri på Hatskenskolen, at det er blevet realiseret, og man har fået udbygget og moderniseret skolen. Og det er også glædeligt at komme tilbage på sin egen gamle folkeskole og se, at der stadigvæk er en god trivsel og liv herude, og stemningen er positiv, og der er god udbygning i området, så det er vigtigt, at vi har fået lavet det her på skolen, så det er virkelig en stor glædesdag for mig at komme ud og se, hvad der er sket herude. Det har været en hjertesag for dig. Det har været, at det har været en lang proces, og der er jo mange ting, der skal køres igennem på. Først politisk, og så skal der budgetteres og noget. Så det er virkelig en stor glæde at komme ud og se, at nu er tingene ligesom faldet i hak.